For 8 år siden, der sad jeg med et blankt stykke papir hjemme ved spisebordet, og der havde jeg i hvert fald ikke regnet med, at det skulle blive til det, som det er nu. Og grunden til, at det er blevet til det er især på grund af mine dejlige medarbejdere, som står herovre. Mit fantastiske team, som simpelthen bare har givet den fuld gas, og som hver eneste dag kommer glade på arbejde. Og så kan man jo spørge sig selv, hvorfor har vi egentlig lavet det her center? Jamen det har vi, fordi vi synes selv, da vi havde behov for uddannelseslokaler, at det var svært at finde her i Indre By. Så heldigvis har vi nu fået mulighed for både at kan huse vores egne uddannelser og vores egne aktiviteter, men også at leje det ud både til møder og konference osv. Vi vil gerne have, at det her hus det også bliver et energifyldt hus. Vi vil gerne være med til, at der bliver skabt innovation, iværksætteri i København, at der bliver godt samarbejde mellem store og mindre virksomheder, og det vil vi gerne prøve at facilitere her hos Rude. Så tusind tak, fordi I er kommet, og nu håber I må hygge jer rigtig meget, netværk og møde en masse spændende mennesker. Jeg glæder mig i hvert fald over at se jer, og håber I får en rigtig hyggelig eftermiddag.